Jeg skal ned og undervise i, i film. Hvilke film man kan bruge i Holocaust i, i undervisning i historie? Det er en fortælling, som der er rigtig, rigtig mange følelser involveret i fra efterkommerne af ofrene. Og det er også et spørgsmål om, at det er en begivenhed, hvor der er mange film, der ligesom reducerer ofrene til statister. Hovedpersoner får lov til at have følelser. Statister, vi har ikke plads til, at de skal have følelser. Og der kan historiefaget noget unikt, som der ikke bliver gjort så mange andre steder. Nemlig det der med at forholde sig til, hvad sker der, når vi fortæller historie? Hvad for betydning har det, hvad for nogle historier, vi fortæller? Hej, Adam. Det er en af dem, der husker ungdommen på, at de skal huske historien. Jeg hedder Peter Brumbæk, og jeg er uddannet historiker, og jeg er faglig leder af Videnscenteret Historielab, som arbejder med forskning og udvikling inden for historie, samfundsfag og kristendom. Denne sten er rejst af Harald for sin fader Gorm og sin moder Tyre. Jellingstenen er i meget høj grad Danmarks grundlæggelsesmyte. Ikke? Det er der, vi siger, at vi stammer fra. Men som enhver god moderne undervisning kan, så skal vi også have pille ved myterne. Du kan ikke bare finde på dine egne facts, men de facts, der er, de giver dig mulighed for at fortælle en lang række forskellige historier. En af de historier er, at Danmark er 1000 år gammelt og stammer fra Jellingedynastiet. Men det, jeg gerne vil have, det er også, at de forholder sig til, at det er et aktivt valg at abonnere på lige præcis den historie om Danmark. Det hjælper dem til at forstå, at de ikke bare skal købe argumenter ubeset. At de også selv har et valg. At historien ikke er en pegefinger eller en pegepind, man bliver slået oven i hovedet med. Det er faktisk noget, hvor de er med til at vælge, hvad de synes er det vigtigste.